Lola! Hvor er det vildt, at jeg lige stod op på dig her. Har du fået mine beskeder? Nå ja, jeg har ikke været hjemme. Jeg har haft utrolig travlt. Jeg var nødt til at være her, og nu er jeg nødt til at være et andet sted. Åh, jeg skal nok give ham dem. Vi kommer sammen. Det er ret seriøst. Åh nej, sikke et trafikuheld. Nu skal vi udveksle papirer. Hvad? Det er løgn. Kan du lide brød? Var det vildt? Det kan jeg også. Vi er som skabt for hinanden. Jeg har helt glemt, at jeg skal videre til et andet sted. Kan han også lide mælk? Det er ved at blive skræmmende. Vi kan begge lide mælk. Hej! Snorsnud! Hjælp ham! Tusind tak. Din krop ser mærkelig ud. Du burde løbe en tur i stedet for at løfte vægte. Gudskelov, er du okay? Jeg ved ikke, hvad jeg skulle gøre, hvis jeg nogensinde mistede dig. Lola, vi kan ikke se hinanden mere. Hvad siger du? Jeg tror bare ikke, vi passer sammen. Mor. Græd ikke. Så, du må ikke græde. Lola, jeg mente det ikke. Gjorde du ikke? Så kan vi ses igen. Fint. Yay! Vi er sammen igen alle sammen. Vi har lige haft vores første skænderi, men jeg tror, det har gjort os stærkere. Jeg føler mig virkelig hørt. Gør du også det? Nej. Vi ses til frokost. Kan du ikke tabe den stang over mig igen?